Hej folkens. Her vil jeg gerne lave et bevis for den afledede funktion til funktionen x i anden. Og for at sige det mere præcist, hvad det er, jeg vil bevise her, så er det, at f af x med x i anden, det er en differentiabel funktion. Skal jeg nok beskrive, hvad det betyder. Det er en differentiabel funktion, og der gælder, at når man differentierer den, så får man f mærke af x er lig med 2x. Og den måde, jeg vil bevise det på, det er ved hjælp af tretidensreglen. Og tretidensreglen arbejder man med på den måde, at man først tager en vilkårlig x-værdi. Det betyder tilfældig x-værdi. Og den kalder vi så x0. Og så skal vi også bruge et h, symbolet h, som skal stå for et eller andet tal, men det må ikke være 0, men ellers må det være alle mulige andre tal. Og så arbejder vi ud for følgende skitse her. Så vi skal bruge et koordinatsystem, hvor vi har grafen for den funktion, vi arbejder med, det vil sige for f. Og f af x er lige med x i anden, dens graf ser ud som sådan en her parabel, der har toppunkt i 0,0. Nå, men det vi også ved om den her, eller det vi så skal gøre med de her x0 og h, det er, at vi forestiller os, at x0 kunne ligge lige her. Lige med et eller andet. Lige med 2 eller et eller andet. Og så har vi jo et punkt på grafen, som har den x-værdi. Og dertil hører der en y-værdi, som vi kan kalde f af x0. Så husk på, at y-værdier altid beregnes ved at sætte den x-værdi, man har, ind på x's plads i forskriften. Så når jeg skriver f af x0, så mener jeg den y-værdi, man får, når man har sat x0, hvad end det nu lige er, ind på x's plads. Så skal jeg også bruge et h, og det h tænker jeg på som en tilvækst på x-aksen. Så jeg lægger ligesom h til, jeg står med x0, så lægger jeg h til, og jeg kommer selvfølgelig hen til et nyt sted, som jeg kan kalde x0 plus h, fordi det er h større end x0. Og så har det punkt på grafen også en y-værdi, som jeg kan kalde f af x0 plus h. Så x0 plus h er et eller andet, lige med et eller andet. Det kan være først 2, og så plus yderligere 3 for eksempel, så kommer jeg på 5. Så vil jeg sætte 5 ind på x's plads i forskriften og beregne y-værdien. Så jeg er i gang. For at det sidste symbol, man plejer at indføre, det er, markerer jeg lige med en pil her, ligesom at jeg har markeret, hvor langt er der herfra og hertil på x-aksen. Der var h langt. Så vil jeg også markere, hvor langt er der derfra og dertil, og det kalder man typisk delta y. Og det ord, man bruger om det her, det er funktionstilvækst. Okay, så funktionens værdi vokser fra, da vi gik ud på x-aksen her, så vokser vi herfra og hertil på y-aksen. Nå, vi har 2 punkter, og tretidensreglen, når man skal snakke om at bevise sætninger, når man skal bevise sætninger ved hjælp af den, så gælder det om at arbejde sig frem til et udtryk for tangenthældningen i x0. Så det gælder altså om at finde hældningen på den tangent, man kan tegne herinde. Sådan der. Og for at komme derhen, så bliver vi nødt til først at starte med at bruge 2 punkter på grafen, og så bruge 2-punktsformlen for lineære funktioner, for at kunne finde hældningen der. Og til sidst vil vi så lave et trick, hvor vi lader h gå mod 0, og derved så skaffer vi os tangentens hældning. Så i tretidensreglen følger man altså 3 trin. Man opskriver først differenskvotienten, hedder den. Differenskvotienten. Og den skal jeg nok vise, hvordan det ser ud. Det betyder sekantens hældning. Det er det differenskvotient betyder. Og sekanten er en linje, som netop skærer både det punkt, hvor vi gerne vil have tangenten, og også det støttepunkt, jeg har illustreret heroppe.
Så det her er en sekant. Og det her nede var en tangent. Sådan der. Så jeg skal opskrive differenskvotienten, og det skal være et udtryk for sekantens hældning. Jeg har 2 punkter på grafen, 2 x-værdier og 2 y-værdier, så jeg bør kunne opskrive den, bruge formlen for dens hældning, for en ret linjes hældning. Skridt 2 kommer så til at være at reducere differenskvotienten. Altså simpelthen, det bliver en brøk, og den kan man arbejde videre med og skrive pænere, og det vil vi gøre i skridt 2. Skridt 3, det er tage grænseværdien af differenskvotienten for h gående mod 0. For h gående mod 0. Og det vil jeg komme tilbage til, hvad det betyder. Lad os starte med at få lavet skridt 1, og det vil sige at få opskrevet differenskvotienten. Det vil sige, at jeg siger, hvis jeg tænker på det som i første G, så vil jeg tænke på A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Det er formlen, det er topunktsformlen for hældningen på en ret linje, og så vil jeg kunne finde min x-værdi og min y-værdier derovre. Så det prøver jeg lige at skrive op. Det vil være f af x0 plus h minus f af x0, fordi det er den ene y-værdi minus den anden y-værdi. Og så skal jeg have den ene x-værdi minus den anden x-værdi i nævneren på brøken, og det vil altså sige x0 plus h minus x0. Sådan der. Sætter de nogle parenteser? Vi dropper parenteserne. Sådan der. Det må man gerne her. Det første, man kan se umiddelbart er, at man vil kunne lade x0 og x0 i nævneren udlignes, og så står der kun h tilbage. Og op i tælleren skriver jeg bare det samme her. Så hvis man tænker tilbage på at bruge formlen for hældning af en ret linje til at finde sekantens hældning, så ender man med præcis den her brøk. Og siden jeg har givet den her tilvækst navnet delta y, det har jeg sådan set kun fordi der er mange lærebøger og andre steder på nettet, hvis I slår trætrinsreglen op, så vil den starte med, at skridt 1 vil den skrive sådan her. Delta y divideret med h. Det man bare skal vide, det er, at når man ser på den her brøk, så det man har fat i, det er sekantens hældning. Det er præcis det, vi arbejder med her. Og her opstår der jo nemlig f af x0 plus h minus f af x0. Det vil sige, hvor højt på y-aksen er vi, minus hvor højt er vi her. Det vil give, hvor langt er der på det stykke, vi har kaldt delta y. Så det er derfor, jeg tillader mig at starte trætrinsreglen med delta y over h, og så bare husk, at det er udtryk for sekantens hældning. Og det var også det, der hed differenskvotienten. Okay. Nå, men lad mig lige skrive op noget, der er lidt mere til at arbejde med, som er netop det udtryk, vi havde her. Den brøk, hvor der står f af x0 plus h minus f af x0 i tælleren. Og så skal vi virkelig huske, hvad det betyder. I den her kontekst kender vi jo funktionen. Den hedder x i anden. F af x har forskriften x i anden. Og det betyder, at hvis jeg vælger at skrive, måske ikke så god en farve, vælger lige en anden. Hvis jeg vælger at skrive f af for eksempel 2, så det jeg mener, det er 2 i anden. Altså 2 på x's plads. Så når jeg vælger at skrive f af x0, så mener jeg, at x'et skal byttes ud med x0. Jeg tror lige, jeg sætter en parentes sådan her, så det bliver lidt pænere at se på. Så hvad end jeg skriver inde i den parentes ved f'et, hvad end jeg skriver der, så er det også det, der skal ind på x's plads, og så skal det sættes i anden potens. Så derfor, når jeg har et udtryk, der hedder
f af x0 plus h også, så er det hele x0 plus h, som skal sættes i anden potens. Det vil sige, at det her er x0 plus h i anden potens. Så det, der i virkeligheden står i tælleren på den her brøk, kan jeg skrive op. Og det kan jeg skrive op nu. Jeg kan skrive de der ting, der står derovre, nemlig x0 plus h i anden minus x0 i anden divideret med h. Så jeg har bare byttet de to ting ud, der har med f at gøre, med de steder, hvor vi ser, det er opløftet i anden potens. Så nu vil jeg gerne, nu har jeg klaret trin 1. Det var at opskrive differenskvotienten. Det er, hvad det vil sige at opskrive den. I skridt 2 vil jeg prøve at reducere yderligere, og det kan jeg jo godt, fordi der er jo en parentes i anden, og må ikke jeg kan ophæve den. Og der vil jeg minde om, at vi kender en regneregel, som hedder, at hvis man, det hedder første kvadratsætning, hvis man har to led inde i en parentes, og den parentes er i anden potens, så svarer det til at sætte det ene tal i anden, og sætte det andet tal i anden, og så have 2 gange det ene gange det andet. Skal jeg lige være sikker på, at I kan se det over på videoen her. Ja. Så den her parentes, sådan her står den i formelsamlingen, ikke? Men møder den med de her bogstaver, så vil det selvfølgelig være det ene i anden, x0 i anden, det ene led i anden, plus det andet led i anden, og så plus, så siger formlen et total gange det ene led gange det andet led. Altså 2 gange x0 gange h. Hele den der parentes i anden, den bliver til alle de her 3 led. Og så har jeg stadig minus x0 i anden herover. Og jeg har stadig, at det skal divideres med h alt sammen. Men jeg er kommet lidt videre i at reducere brøken. Og jeg kan komme endnu videre nu, fordi jeg opdager, at her står der x0 i anden, og her står der minus x0 i anden, og de kan selvfølgelig udligne hinanden, de to led. Så det, der står tilbage, er h i anden plus 2 gange x0 gange h divideret med h. Nu vælger jeg at op i tælleren at sætte h uden for parentes. Og det ser sådan her ud. H gange h plus 2x0 divideret med h. Og hvis man har svært ved at gennemskue, hvad der skete der, så skal I tænke på det. Prøv at gå den anden vej, og så se, hvis jeg havde ganget h ind i parentes, så havde jeg fået h gange h, det giver h i anden. Og så h skulle også ganges med næste led, og det havde givet 2 gange x0 gange h. Men jeg prøver at gøre det omvendt nu, og det er det, der hedder at sætte h uden for parentes. Så pengene skal bare passe, så hvis jeg ganger det ind igen, så kommer jeg tilbage til, hvor jeg var før. Det smarte ved det er, nu kan jeg se, at det er muligt at forkorte brøken med h. Det kan man jo først forkorte brøker, når man har vist, at det er et tal eller en faktor, der optræder i alle led i både tælleren og nævneren. Så her, når jeg har skrevet det på den her måde, så kan jeg se, at h er ganget på hele tælleren. Og derfor kan de udligne hinanden, de her to. Brøken forkortes med h. Det efterlader bare 2x0. H plus 2x0 er det rigtige. Det er bare det efterlader, og brøken er væk. Se, det smarte ved det, jeg er nemlig færdig med trin 2 nu, det er, at jeg kunne godt tænke mig, jeg har sagt fra starten, h må ikke være 0. Og det er fordi, så har jeg jo slet ikke bevæget mig ud, og så passer den her skitse overhovedet ikke. Så har jeg ikke bevæget mig noget skridt til højre, eller det kunne også have været til venstre, men det har jeg bare ikke gjort. Jeg vil gerne have 2 punkter, så jeg bliver nødt til at have h af et eller andet tal her. Så jeg får 2 punkter, og derved kan bruge 2-punktsformlen. Det var hele logikken. Men i sidste ende, når nu jeg kommer til trin 3 og vil tage grænseværdien af differenskvotienten for h gående mod 0, så det jeg mener, det er, at jeg faktisk nu gerne kunne tænke mig at forestille mig i mit hoved, at jeg gør h mindre. Fordi så svarer det til, at det her punkt nærmer sig mere det andet punkt. Og det svarer til, at sekanten, den orange,
bliver mere ligesom den blå, som er lige præcis den tangent, jeg rigtig gerne vil finde hældningen på. Så med andre ord, når h går mod 0, så vil sekanten gå imod tangenten, og min beregning af sekantens hældning vil gå imod en beregning af tangentens hældning. Så husk på, alt det her er sekantens hældning, og når jeg kommer til trin 3, så skriver jeg en lidt fancy måde at skrive det på, som ser sådan her ud. Grænseværdien, lim, for h gående mod 0 af differenskvotienten, som jo var givet ved delta y over h, den finder man ved at sætte 0 ind på h's plads i alle de led eller faktorer, man har fra tidligere. Og her bliver det så lækkert, at jeg har gennemført trin 2 på den måde, at h'erne gik væk fra nævneren. Fordi der må jo ikke divideres med 0, så det er vigtigt for os, at man gennemfører trin 2 i den her type beviser, og slipper for h'et i nævneren. For er det først sluppet væk, er vi sluppet af med det, så må vi gerne prøve at indsætte 0 på h's plads. Men det vil vi ikke have måttet tidligere. Så nu er vi parate til at sætte 0 ind på h's plads. Det vil sige 0 plus 2x0. Og det man plejer at sige er, at h går imod 0, og 2x0 går imod 2x0, når h går mod 0. 2x0 bliver nemlig ikke berørt af selve h'et. Det er kun det h herover, som bevæger sig mod 0. Det her kan jeg jo selvfølgelig skrive som 2x0. Og det jeg nu har bevist, det er, at hvis man tegner en sekant, og man beregner dens hældning ved hjælp af topunktsformlen, og man reducerer, så når man til det her udtryk, der står lige her. Hvis man så yderligere gennemfører det tredje trin i tretrinsreglen og lader h gå mod 0, så ved vi, at geometrisk set svarer det til, at sekanten nærmer sig mere og mere tangenten. Og det betyder, at den beregning af sekantens hældning, vi har her, vil nærme sig en beregning af tangentens hældning. Og på næsten magisk vis er der dukket faktisk præcis op det, vi forventede. At når man leder efter tangentens hældning for funktionen x i anden, så skal man skrive 2 gange den x-værdi, man har valgt. Vi valgte jo x-værdien x0, det var navnet, vi gav, og vi lander altså på, at tangentens hældning skal angives ved 2 gange den x-værdi. Det her nede er tangentens og tangentens hældning. Den er 2x0, og hvis man nu så ignorerer, at vi kalder den x0, det gør man bare af tradition i det her bevis, og vi spørger os selv, hvad sker der, når man differentierer f af x er lige med x i anden? Jamen så sker der netop det, at man får en beregning, der kan bruges til at finde tangenthældninger for den funktion. Og det vil sige, at man får den afledede funktion, og vi har vist, at den måde, at den er givet ved 2 gange den x-værdi, man har gang i. Sådan der. For I skal huske på, at f mærke af x netop skal være en beregning af tangenthældninger. Og det er det, vi finder ud af her. Okay? Det var et eksempel på, hvordan man bruger tretrinsreglen til at vise, at funktionen f af x er lige med x i anden er en differentiabel funktion, og at når vi differentierer den, så får vi 2x, som kan hjælpe os med at beregne tangenthældninger. Jeg vil lige sige et sidste ord om det der med differentiabel, og det er, at hvis man kommer hertil, og det ikke lykkes en at få h væk fra nævneren, så bliver det umuligt at sætte 0 ind på h's plads, og man kan ikke komme i mål med tretrinsreglen. Og det er der visse vilde funktioner, hvor at det viser sig, at det kan man bare ikke. Og så må man stoppe her og sige, okay, det er ikke en differentiabel funktion. Jeg har i hvert fald ikke evner til at bevise, at den kan differentieres, for det lykkedes mig ikke i visse tilfælde at gennemføre tretrinsreglen. Så det faktum, at det lykkedes for os her at gennemføre tretrinsreglen, er det, der tillader os at sige,
at det er en differentiabel funktion. Tak for nu.